Og hvis man zoomer for meget ud, så kan man ikke se så meget på jorden. Hvis man zoomer mere ind der, jamen så hakker det for meget. Det er meget flot. Det ser meget anderledes ud. Det er fordi, det er sådan noget stenørken. Jeg tror, det er meget tørt. Tørt og goldt. Goldt. Det er der ikke rigtig vokser noget. Det ligner overfladen på en anden planet. Som på månen på Jupiter og sådan. Nogle af de der Jupiters måner. Så skulle også have læst noget rumfart, skal læse nogle af alle planeterne i solsystemet, om galakser og nogle af de der rumfartsmissioner. Så det er så 3.200. Vi flyver altså nærmest 2.000 km mere. Vi kan godt flyve helt op til 5.000. Men vi flyver så nok ikke, det er ikke meget mere end 4.500. Fra Dubai til Milano var der 4.600.
Så det ligner lidt sådan en anden planet. Men du har fløjet deroppe af før, men du gør så bare igen. Ligesom det der. Det ser meget, jeg synes det er meget flot. Jeg skulle sætte mad over, så nu, inden vi skal bruge det andet kamera, så har vi optaget en time, så kan godt være nødt til at gøre det, for vi skal bruge det andet, det lille dårlige kamera. Yes, god aften. Den er 20.09. Min YouTube-penge kom i dag. Der var 1.500 kroner tilbage, så jeg købte chips og slik og sådan noget. Så jeg sidder og gør det her igen og flyver det ud af der. 20.09. Jeg synes, jeg skulle sætte noget mad over. Noget ris og det der. Chili con carne. Og det gjorde jeg til klokken 5-6 i morges. Fløj det der, det der er så træt, så det er dumt at gøre noget. Så var der også en glas. Så det kom karne blandet op med, og noget pæne kugle, så jeg får det smert bedst bare med, som det er. Så jeg købte en her. Jeg får det hjem i gamle morgen her. Så brugsvis ting.
Thank you.